Ulrik, der er nogen, der går og snakker om, at du glæder dig til, at søndag formiddagsgudstjenesten kl. 10.30 erstatter eftermiddagsgudstjenesten. Er det rigtigt? Nej, det har jeg godt ikke lige hørt noget om. Jo, men jeg synes, det lyder som en rigtig godt skifte. Det er rigtig dejligt at komme tidligere op. Ja, hvorfor? Jamen specielt altså for alle dem, som er B-mennesker, så er det... Nå. Ja. Nå? Ja. Altså, du glæder dig til at komme hver søndag formiddag kl. 10.30, ikke også? Jo, det glæder mig rigtig meget til. Og du kommer hver søndag selvfølgelig, ikke? Jo, jeg kommer til tiden hver søndag. Ja, også selvom det er Flemming eller Helle, der skal tale, eller hvad? Du siger noget der måske. Er det ikke sådan... Jo, men det glæder mig rigtig meget til, og det bliver rigtig godt. Ja, det bliver fedt, ikke? Det bliver rigtig godt. Det gør. Ja. Og du tager din kone med også? Jeg tager min kone med også. Ja, det gør jeg. Hver søndag.